Fiskeindustrien har været ryggraden i Islands økonomi, og er det faktisk stadig den dag i dag. Mange arbejdspladser er direkte eller indirekte relateret til fisken, og kontinentalsoklen omkring Island byder på optimale forhold for diverse fiskearter, på grund af at Golfstrømmen møder de arktiske strømme lige præcis her. Således udgør fisken og dens biprodukter over en tredjedel af Islands eksport. I dag er vi på besøg hos en, som har fundet sin helt egen niche, i det han producerer et meget unikt produkt af noget, ingen andre før havde interesse i. I årtusinder har mennesker garvet skind, som har tjent som beskyttelse mod vind og vejr. Ja, selv den der i dag står lædervarer og skind i høj kurs og bidrager til et mere ædelt look og en højere slidstyrke. Men er det muligt at producere læder af fiskeskind? For mig, der var det her noget helt nyt. Processen er nogenlunde den samme, og for nogle produkter er fiskelæderen der mere egnet end læder for pattedyr, beretter Gunstein. Og nej, her tænker Gunstein hverken på badebukser eller dykkedragter. På verdensplan er der kun to garverier, som producerer fiskelæder. En i Sydamerika og en her på Island. Personligt synes jeg, at det er super fedt, at man kan anvende noget fra en fiskefangst, som ellers bare vil blive destrueret, fordi man fanger fisken for kødets skyld. I det kommende afsnit er det på tide, at vi finder den helt rigtige bølge.